Det Arts and Business kan, er at træne både tankerne, følelserne og sanserne på én gang. Det vil sige, at vi træner sanser og følelser, vi får fornemmelse af det, og så italesætter vi det, så vi med tankerne bliver mere bevidste om, hvad er det egentlig, der foregår i vores følelser, i vores sanser. Når vi bliver opmærksom på det, og når vi bliver bevidste om det, så kan vi meget bedre fungere som hele mennesker. Det vil sige, at vi kan optræde som autentiske ledere. Vi kan være direkte menneskelige i vores samarbejde med andre. Og det er skægt nok noget af det, som vores almindelige uddannelsessystem ikke giver os. Der bliver vi meget trænet i vores tanker, men vores følelser og vores sanser er der ikke så meget fokus på. Jamen altså, jeg synes kunst er fantastisk til at lære udefra og give sig hen, fordi normalt så den verden, hvor jeg kommer fra, der er det meget metal og logik, og det der med at blive sat ud og skal tænke på en ny måde i en anden sammenhæng, den kreativitet, der ligger i det, det virker rigtig godt for mig. Og jeg bliver inspireret og ser ting på nye måder, efter at have været de her ting igennem. Og det er tegne samtidig med at blive spørgende hinanden noget, fordi det er ikke så tit, man kigger hinanden i øjnene. Det er faktisk at få mulighed for det. I Arts and Business, der arbejder vi for det meste i et læringsteam. Vi har en kunstner og en erhvervserfaren proceskonsulent ude og danne de aktiviteter, vi laver for vores kunder. På den måde så formår vi at bruge kunstnerens værktøjskasse og formår at forankre aktiviteterne i kundernes hverdag, så der bliver positive forandringer, efter vi har været der. Jeg synes mange gange, at det er lidt en firkantet måde at gå på arbejde på, hvor vi alle sammen arbejder på samme måde. Hvor jeg savner måske nogle gange, at man får mulighed for at tænke anderledes og ligesom få tid og plads til det. Og det tror jeg, det her det kan hjælpe med til. Lydhør? Ja, lydhør. Det var godt, jeg kunne høre det. I Arts and Business arbejder vi med at udvikle arbejdspladsers evne til at kommunikere. Det skaber det gode samarbejde, det skaber de gode relationer, det skaber den gode ledelse og dermed den gode arbejdsplads. Man beslutter sig for at arbejde sammen. Man beslutter sig for at tune ind til hinanden. At lytte til hinanden.